Teknologi det er gået fra at være et eller andet hjørne i samfundet til at være helt central i alt det, vi gør. Derfor er det også vigtigt, at vi bruger teknologi og forholder os til teknologi på vores videregående uddannelser. Det handler både om at kunne se muligheder, men det handler også om at kunne være kritiske. Det mest fantastiske ved teknologi er, at det kommer nedefra. Og derfor ved jeg også, at der er en masse derude på øh, uddannelserne, som allerede er i gang med at bruge teknologi, som allerede diskuterer teknologi, som underviser teknologiforståelse. Det skal... Vi her i ministeriet forstår meget bedre, så vi sammen kan prøve at lave den her teknologiske upgrade af vores videregående uddannelser. Så derfor, kom nu. Fortæl om jeres idéer. Fortæl om de projekter, I allerede har lavet. Fortæl om de barriere, I er stødt på, så vi sammen kan blive klogere.